Hvornår startede dit liv så som musiker? Hvornår vidste du, at det er det? Det tror jeg vidste lidt fra starten. Jeg var meget nu. Min far har jo spillet i års symfoniorkester, så jeg har altid været med ham på arbejde rigtig meget. Og så sad jeg der og tænkte, at ja, jeg skal jo være violinist. Det vidste jeg godt. Men jeg tænkte, at jeg tror måske, at det er bedst, at jeg bare nøjes med at blive solist. Fordi det der med at spille orkester, det er godt nok helt vildt svært. At man får så mange mennesker til at spille på én gang, det tror jeg aldrig, jeg vil kunne opnå at blive dygtig nok til. Fordi jeg har altid tænkt, det var det fineste, man kunne komme til. At spille med så mange mennesker på én gang. Så på en måde er min drøm jo gået i opfyldelse alligevel. Det er dybt fascinerende, det der sker, når 100 musikere spiller sammen. Altså faktisk på antenner, på puls, på udtryk. Og det er måske derfor, jeg har det så godt med at spille. Fordi der kan jeg virkelig det der med at være der, og så fornemmer man bare. Altså det er bare sådan, alt er bare, der er alle kanaler bare sådan åbne. Altså det er hos os alle sammen, så kan man sådan mærke, at vi smelter sådan lidt sammen. Vi går sådan ligesom over hinandens. Jamen, altså der, hvor det lykkes, der er jo én krop, ikke? Det er helt vildt, ja. Det er noget med, at der pludselig samler sig et eller andet uden for os alle sammen. Det er sådan en slags kraft, hvor vi alle sammen, pludselig så ved vi, hvad vi skal gøre. Altså vi ved pludselig, hvornår man skal skifte tone eller med tempoet. Det er den bedste oplevelse. Hvordan kommer man derhen som orkester? Det gør man ved, tror jeg, at give slip. Og stole på de andre, og vise 100% tillid, og så ikke være bange. Men det er svært at få alle de der parametre til at gå op, og jeg har det ikke sådan selv, altså ikke fordi, altså altid. Men når jeg giver slip, og når jeg lader noget andet styre, og når jeg tør, og når jeg viser fuldstændig tillid, og jeg kan mærke, at de andre gør det. Det er ligesom, man kan bare nogle gange mærke, kan man bare mærke, så er den der. Men det er lidt farligt, så man kan ikke sådan bare lige gøre det. Altså, det er lidt farligt i slip. Det føles farligt, men når man gør det, så er der kæmpe belønning. Hvad kunne du blive bange for? At det ikke er godt nok, eller der er noget, der går galt, eller spiller forkert, eller der er nogen, der synes, jeg spiller dårligt, eller... Men når jeg bare tror på, at det her, det er godt. Men det er svært. Det er jo alt arbejdet værd, når det lykkes, ikke? Det er det. Der er simpelthen, at man får... 1000 timers arbejde. Ja, man får det hele tilbage. Ja. Ja, det gør man. Det er en belønning i sig selv. Men man skal give noget af sig selv. Det er sjovt, at publikum... reagerer meget, meget stærkt, når det lykkes. De forstår det godt. Lige pludselig hænger det sammen. For eksempel i et strygerkorps, der lige pludselig klinger 10 gange mere, end det egentlig burde, eller det gør sig dagligt. Hvad er kernen i strygerkorps? Det er klangen, vil jeg sige. Det er, når vi rammer den der fælles klang. Når vi ikke sidder og spiller violin og cello og bass og brat, så... og vi går ind i vores sidemænds klang, eller vi går ind i hinandens klang, og når man pludselig hører de andre bedre, end man hører sig selv, så kommer der bare sådan en lyd, der går helt ind, og jeg tror, det er den, publikum kan mærke. Det er fordi, den går ind og rammer en eller anden. Altså, det er meget sådan en fysisk oplevelse, når man hører. Nu er vi jo også rigtig heldigvis fantastisk mange i vores stryger, skønne strygerkorps. Men når vi spiller, og når vi smelter sammen, så er det jo ligesom, og de der strenge, de resonerer. De resonerer, det tror jeg, publikum vil mærke. Jeg tror, det er en fysisk ting. Jeg tror ikke, det er noget, man sådan kan tænke over. Det var så fint. Er det ikke også en streng ind i dig selv, der spiller med? Jo, for man kan mærke det hele summer. Ja. Det er fysisk. Det er en fysisk oplevelse. Christina Åstrand, koncertmester i DR Symfoniorkestret. Dejligt at se dig. Lige måde.